Velkommen til Ultranyt her i efterårsferien. Hver dag der har vi simpelthen en lille mini-udsendelse klar til dig, så I altid er opdateret på, hvad der sker. Og lidt senere, der har jeg faktisk også en overraskelse med, hvor I kan vinde en lille personlig hilsen fra mig. Men det skal jeg nok fortælle meget mere om. Nu der skal vi altså lige have en update på, hvad det er, der sker nede i Israel og de palæstinensiske områder. Efter angrebet i Israel for halvanden uge siden, har Israel blokeret Gaza. Det er det her område, hvor der bor mange palæstinensere. De slukkede for strømmen og gjorde sådan, at hverken brændstof, varer eller vand kunne komme ind i området. Den store frygt er, at vi snart vil tør for brændstof på hospitalerne, og derfor ikke længere kan få dem til at fungere. Israel har også sagt, at alle folk, der er i det her område af Gaza, skal flytte sig herned. For det israelske militær vil have ramt på terrororganisationen Hamas. Og de holder til her i Gaza by. Derfor opfordrer Israel til, at alle indbyggere flytter sig, så de ikke kommer til skade, hvis landet angriber Hamas. Men mange mener, at det er umuligt for så mange mennesker at flygte fra deres hjem, og at der ikke er andre steder i Gaza, de kan bo. Der er også rigtig mange, der forsøger at få nødhjælp ind i Gaza, så dem, der bor der, kan få mad og vand. Og de her lastbiler er fyldt med brændstof, så området kan få lidt strøm igen. Men det kan være svært for dem at komme ind i Gaza på grund af blokaden, som Israel har lavet. Derfor håber man, at der kan blive lavet en aftale om, at nødhjælp godt må komme ind i Gaza. Vi følger selvfølgelig situationen i området og skal nok fortælle jer mere løbende. Prins Christian havde i søndags fødselsdag. Kæmpe stort tillykke. Han blev 18 år, og så tænkte jeg lidt, kunne det ikke være meget fedt at lige lære ham lidt bedre at kende? Prins Christian. Fanpage. Endnu en fanpage. Okay, han har simpelthen ikke nogen profil. Jeg kan da lige lave en til ham. Opret brugernavn. Hvad hedder han egentlig ægte? Prins Christians fulde navn. Christian Valdemar Henri John. Fire navne. Det bliver simpelthen for langt. Du får Krille the Prince. Vælg profilbilledet. Lad os se, hvad vi har her. Smile, ikke smile. Nej, smil, det tager vi. Hvad skal der stå i hans bio? Konge to be. Ja, den er god. 18 år. 3.G på Ordrup Gymnasium. Det lyder da meget fedt, det her. Så må vi lige få noget content ud. Et familiebillede sammen med hans mor og far og de tre søskende. Det er da sødt. Billedet fra løbeturen til Roy Run. Check. Ah, måske ikke lige det her. Det her, den er meget cool. Han kan også godt lide fodbold. Ja, vi tager det her fra en landskamp. Post, så havde han jo fødselsdag i søndags. Skal vi ikke lige have en reel fra balkongen? Så var den lavet. Udover at blive fejret på balkongen, så blev prins Christian også fejret på slottet. Her der havde han nemlig inviteret en masse unge med til fest. Blandt andet Jonathan fra Skanderborg. Udover at blive fejret på balkongen, så havde prins Christian også inviteret en masse unge til fejring på slottet. Ser den fint, eller? Blandt andet Jonathan fra Skanderborg. Jeg glæder mig helt vildt. Han har øvet sig i at bukke. Vent, man holder øjenkontakt. Og han glæder sig til at skulle til bal på slottet. Det er sådan en blandende følelse, hele følelsesregisteret, det bliver oplevet. To 18-årige fra hver kommune i Danmark og fra Grønland og Færøerne er nemlig blevet inviteret til hans kongelige højhed, prins Christians fødselsdag. Lad os komme afsted! Festen bliver holdt på Christiansborg Slot. Først der skal prinsen og hans familie hilse på alle gæsterne. Og der bliver givet masser af håndtryk. Rigtig mange håndtryk. Sådan der, så er alle kommet på plads. Og der er masser af taler til den kommende konge. Både fra farmor. For en dag skal du følge efter din far. Og fra far. Hvilket gjorde din mor og mig pave stolte. Og så skal prins Christian altså også holde sin allerførste tale foran hele Danmark. Det er stort for mig at stå her i dag. Han siger, at han ikke er perfekt, og at han vil komme til at lave fejl, når han en dag skal være kongen. Jeg vil give alt, hvad jeg har, og jeg vil lære alt, hvad jeg kan. Prinsen skal selvfølgelig også have fødselsdagssang og kage på sin store dag. Og det er altså ikke helt nemt at puste 18 lys ud, når hele Danmark de kigger på. Men det lykkedes heldigvis til sidst. Hallo, så har jeg været til galataflen, og festen det var fuldkommen magisk. Det var helt vildt, og det føles stadig som at vågne op efter en drøm. Hvis du vil vinde en personlig hilsen fra mig, så skal du lige tælle, hvor mange edderkopper du har set i den her Ultranyt mini-udsendelse. Og det skal du så skrive til ultranyt@dr.dk,
Og så er du altså med i lodtrækningen. Jeg glæder mig til at se, hvad I finder på. Kære venner, dejligt at du så med. Håber, I har en dejlig efterårsferie. Vi ses!